For at benytte den logiske model på en borger, skal du gøre følgende. Start med at klikke i den lille firkant ud for filen logiskmodel.pub for at markere den. Vælg nu knappen Kopier. Bogstadssystemet indikerer nu, at den markerede fil er kopieret til klippebordet. Gå ud på din startside og find den borger, hvor den logiske model skal oprettes. Gå ind på fanen Dokumenter. Er der ikke oprettet en mappe ved navn Logisk Model, skal du først gøre følgende. Klik på Opret mappe og navngiv mappen Logisk Model. Og klik OK. Ligger der allerede en mappe ved navn Logisk Model, klikker du på denne. Herefter klikker du på knappen Indsæt. Klik i den lille boks for at markere filen logiskmodel.pub og tryk på Indsæt. Nu er den logiske model overført til mappen Logisk Model på borgeren.